Hej YouTube, velkommen tilbage til Let's Build EP3. Jeg har Nikolaj med mig igen. Hej. I dag, Det skulle være. som jeg kunne huske sidste gang, der byggede vi en tyggegummiautomat. I dag vil vi så bygge en furniture. Så det bliver lige på gang. Jeg er bare på 16 op her. Yep. Vi kan vel godt fortælle, hvad jeg har gjort med fraps. Ja. Og nu skete det så igen. Sket hvad? Der er selvfølgelig en admin på serveren her, som synes, at jeg ikke har lov til at være på den her server. Så han sidder og kigger Nikolaj hele tiden. Og det lægger sig til os ret meget. Du lægger. Ja, jeg lægger. Jeg sagde du lægger. Ikke du lægger. Og det der. På en furniture, der er sådan nogle revner, hvis du har lagt mærke til det. Når du laver glas. Og så her imellem, der skal være sådan nogle sten. Sådan noget. Kan du sige, hvor mange subscribere du har? Jeg har vist kun lige opnået 2. Vi har så også kun haft kanalen i 3 dage. Ja. Er det glas, du vil lave? Eller hvad? Nej, jeg sidder og laver sådan nogle felter. Kan du hjælpe med at lave sådan nogle hakker her? Ja. Jeg tror seriøst, jeg lægger noget musik ind over det her. Det bliver alt for kedeligt for YouTube. Er der ikke lige en for meget der? Eller hvad? Nej, det kan blive meget, hvor meget der er. Nå, så det er tilfældigt eller hvad? Ja. Bare ikke alt for stor. Sådan der. Jeg skal altså også bare lige sige, at jeg ikke er verdens bedste til at bygge. Det synes jeg, du har. Prøv at se den der. Den er ret flot. Du er trods alt lidt bedre end mig, synes jeg. Så genial er jeg heller ikke. Jeg har da prøvet at bygge et hus, synes jeg selv. Du står faktisk lige i vejen. Ja, like. Hvad var det egentlig, du lavede egentlig i år? Hvorfor var det, du stillede en ovn? Det er for, at du altid kan komme og kigge, hvordan det var, den så ud. Hvor det var 2 stykker.
tilbage i YouTube. Det lyder godt. Er det måske ikke bare lidt skæv? Hvorfor en? Altså... Skal det ikke være lidt større herover? Fuck, jeg lavede en fejl. Ja. Ja, så ser det bedre ud. Så ser det bedre ud. Undskyld. Det er lidt. Nu ser det godt ud. Jeg laver oven på igen. Det er også meningen. Nej, ikke på den måde, men den her øverste del. Nej, det behøves det ikke. Vi går sådan på vores måde. Ja. Du står i vejen! Slaps. Slaps i stedet for. Ja, det er faktisk det er sådan rigtigt, ja. Skal jeg så også tage slaps frem? Netop. Okay. De omtales som stenfliser. Undskyld, jeg var klar. Okay. Så vi cirka derop til det. Jo. Chris, hvis du kigger ordentligt efter, så er den ikke helt en helt halv. Måske skulle vi gøre den lidt kortere, altså lidt længere ned den der. Den er lange en. Hvor du kigger ordentligt på den. Ja. Så fylder jeg bare op her. Kan du lige fylde lidt og holde op igen, så det kommer til at smadre? Ikke noget alligevel. Igen? Nå, okay.